så kører du bare. Og så knæ lidt mere ned i den stigbruller. Ikke mere. Fint nok. Det igen. Den er lidt sløv i det. Ja. Kom der. Husk indvendig skulder. Ja. Sådan. Super godt. Luk hænderne igen. Og i trav igen. Husk arealerne samtidig, ikke? Skrub. 1, 2, 3 og nu. Ja, bedre nu. Og husk samtidig indvendig skulder. Ja. Super. Og en lille bitte smule mere fart på. Overkrop lidt tilbage, så samtidig med bagved. Sådan. Og en skridt. Det var godt. Jeg fik faktisk tilbudt en pissegod stilling på Fyn. Skal lede en kæmpe